Hejsan og velkommen til den her kanal. Moin. Så blev det jul, og vi har fået en masse gaver. Så yes, vi ville bare finde, at vi har fået julegave. Ja. Og ja, jeg har fået 600 af min morfar, og 500 af min mormor. Og så har jeg fået 200 kroner af min fætter. Sæt et spækbræt af en af min fars kammerater, hvor ham holdt jeg jul med, hvor vi holdt jul individuelt meget klar. Et sæt spækbræt. Jamen, ja, altså han holdt jul ved hans familie, og jeg holdt jul med min familie. Ja, det skulle være sådan en 3-1 kombi. Jeg har ikke fået pakket ud, men jeg skal til at lege med det på et tidspunkt. Så har jeg fået det her H&M-kort her af min mors kusines to børn. Jeg har fået sutter af min svigermor. Det er altså godt med en ny sko. Det ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om man kan se det i lyset. Så har jeg fået den her to her kort af min kæreste. Og det er jo gavekort til New Yorker, min yndlingsbutik, og et gavekort plus indhold. Og et gavekort til First Grade, som også er min yndlingsbutik. Og indeni var der jo selvfølgelig alt det her, og kort fra Guldborg. Jeg har allerede et og sådan et her, for dengang jeg faktisk var inde og møde Guldborg inde i Kolding Storcenter, så det var mega fedt. Ja. Og gavekortene er på 600 kroner hver, altså 600 på den her, og 600 på den her. Så får gaven igen. Så er det et. Yes, og så har jeg fået 8 drenge af en af Klares veninder. Vil lige se dem her? Og det er Fila, det er det ægte, af min mor og min far. De vil give penge til et pas, og så var det bare, nej, jeg har ikke noget pas. Jeg har måske haft et pas, for da jeg var helt, helt lille, men I don't know, men ja, vi har ikke rigtig set nogen grund til at rejse, eller jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg ikke har haft et pas. Yeah. Ja, det er så ikke fra familie af, men det er gave fra mester, fra min egen chef. Okay, wow. Og det er ikke lige fra en billig flaske. Altså, nej, det kan jeg se. Den der koster mega meget. Så har jeg simpelthen også fået en gave af min veninde. Og der fik jeg den her. Jeg ved ikke rigtig, hvad den hedder. Den hedder det der Galaxie. Projektor. Ja, jeg ved ikke. Men ja, den ser sådan her ud. Ja. Mega fed gave. Og tusind tak. Yes, nu kommer en stor en. Det er fra farmand. Fordi jeg er nørden for køkkenudstyr, og jeg elsker grej. Og han er desværre bare købe mig en lidt stor ting. Ja, fremaskine slash blender slash kødhakker. Det er altid dejligt med nye maskiner. Og så når vi til over sidste gave, som I kan se på min forrige video, så har mig og Niklas holdt en slags jul i dag, fordi at vi holdt jo ikke juleaften sammen. Så derfor så holder vi jul i dag, den 26. december. Og så valgte vi også lige at købe en ekstra gave, så vi havde sådan en gave, vi kunne åbne sammen i dag. Ja. Og ja, starter du, eller? Ja, jeg fik en iPad. Han har fået en iPad af mig, og det er simpelthen fordi, at vi plejer altid at spille Roblox sammen, eller et eller andet spil. Og han plejer at låne min iPad, fordi at hans mobil er virkelig lort. Og jeg har lidt, jeg synes, det er lidt svært at spille på sin lille telefon. Så derfor så købte han ham ind i en iPad, fordi så har han også sådan flere ting, og ja. Ja, og kan lave TikTok, så er det muligt på en større skærm. Og så er det egentlig bare nemmere, når vi skal spille sammen, og ja, så havde jeg bare lyst til at give ham en iPad, så ja. Yes! Tak, skat. Det var så lidt. Og jeg har fået den her af Niklas. En halskæde med et hjerte i. Og den er jeg mega, mega glad for. Altså, den er virkelig, virkelig sød. Kom ikke til, at jeg godt kan finde noget. Så det var egentlig alt for den her julegavehaul. Jeg håber virkelig, at I kunne lide den. Og ja, så ses vi egentlig bare næste år til endnu et julegavehaul. Og der skal vi måske holde jul sammen, så det er jo endnu mere fedt. Ja. Så yes, vi skal i hvert fald holde nytår sammen næste år. Ja. Det når vi går ind i 2024, så skal vi holde nytår sammen. Så har vi i hvert fald snakket om. Ja. Ja, så med det, så vil jeg bare sige tusind tak for den her video. Husk at like og subscribe og... Ja, hvis du gerne vil se mere videoer fra mig, så husk at abonnere, så får du i hvert fald at vide, hver gang jeg lægger en ny video ud. Yes. Ellers vil jeg bare sige, at vi ses i min næste video. Mine.